råb. Ej, hvor er det lækkert. Det er altså et højt niveau allerede i cheer. Og vi er kun nået til cheer. Og blikket high fives. Og så tror jeg, at pigerne er ved at være klar. Wow. Wow. Der var mange pulsnød der foran. Wow. Og mange stående touch. Og det står bumstille, de lander. Ej, det De er har super meget flot. teamtumbling. Virkelig flot. Fire dobbelt puls. Og fuldt hold med X-Puls. Ekstra fuld. Hold da op. Stiller sig klar til en Araba Rewind. Wow. Man kan han går godt se, at de har trænet hårdt. Hold da nu op. Det går hurtigt, det gør. Der bliver udført rigtig mange stunts på så kort tid. Høj til høj. Fuld hit indtil videre. Og full around på toppen. Wow. Stretch til front tuck. Wow. Det går hurtigt. Hold da op, og der er også mange udøvere på gulvet, hva'? Team tumbling. Araba flick tucks. Wow. Woo! Så, pyramide. Araba Rewind. Araba Rewind hits. Wow. Og full around på toppen. Det er altså noget af et niveau, det her. Virkelig en spændende kategori. Wow. Super skarp. Sådan. Og flick til Swedish. Wow. Og der bliver kæmpet, Og den står i luften endnu. Godt hold i midten. Wow. Super fed transition, de også har med den her rutine. Og slutning. Sådan. Mega stærk. Jeg tror faktisk, det var en fuld hit. Det tror jeg også. Det siger jeg godt være stolt af. Altså, Hallen går helt amok. Bancarena, det er fuldstændig sindssygt. Jeg vil ønske, man kunne høre det hjemme i stuerne, men det er helt vildt.